Vi skal snakke nogle af de bedste øjeblikke på tv, der når man kan ændre ganske almindelige menneskers liv. Det vi forsøger at gøre her til aften. Jeg inviterer dig, Belzebub Komsedag, fordi du er leder af Danmarks hurtigst voksende kontaktbureau Smykkeskrinet. Du er ikke altid... Det må godt sige. Det må godt sige, ja. Men du er ikke altid arbejdet med... Hvad kan man sige? Langturs, gaffeltrukker. Det var det, du var før. Ja. Portugal, lille Danevang, får lyst til at putte sig ind til en varm, varm pige. Ja. Kælling. En kælling. Kvinde. Ja. Kælling, galær. Ja. Ensom. Ja. Hvorfor er vi ikke sammen? Det vil sige, det er sådan set liderligheden på landevejene, der får dig til at starte bureauet. Ja, det kan du godt sige. Okay. Godt sige. Ja. Hvad er det, der får alle de her kvinder især til at henvende sig til netop dit bureau Smykkeskrinet? Jeg behandler dem med respekt. Det er de færreste mænd, som kalder kællingerne for det, de er. Kællinger. Det er simpelthen den, du har fyret af på kællingerne, og det er den, der de har købt. Ja. Det er skideflot, og jeg håber på, at mange af jer, der sidder derude, kan bruge det her til noget, for det er det, vi gør det for. Vi skal se, om vi kan få afsat en, vi kender, som ikke har fået fjams i umindelige tider. Lennart Berlsen, gider du komme ind en gang? Jeps. Velkommen til, Lennart. Det er Lennart Berlsen, som jo har været ind før. Og, der var lige tre kolde stifter der med dyremotiv. Tak skal du have. Skål da. Lennart har været herinde før. Han har ikke fået fjams i... Ja, hvor lang tid er det egentlig blevet? Ah, kammerat. Jeg tror, jeg har fået tømt skumslukkeren lidt oftere, end du går og regner med. Det er muligt, men det, vi kan ikke tale os uden om, at det er før Dyrehavsparken åbner første gang, at du, om så må sige, får noget, ikke? Nu ved jeg ikke, om jeg har været teltholder, eller hvad fanden jeg har været. Hallo, mand. Ja, den er skæg. Men, Lennart, vi har en lille spørgeskema her til dig. Godt, det er det. Hvilken type varm dame har du lyst til at putte dig ind til? Ja, nu ved jeg ikke rigtig, hvad det er for nogle kællinger, I har på hylderne, altså. Kona, kællinger, madame og Thousand Island. Ja, så det er ikke det, det der tager snarland der, så er jeg fandme rimelig fleksibel. Du. Altså, jeg er både til foxtrot og lidt jitterbog, og en engelsk svensk kan det også blive til i ny og næ, så jeg sætter mig ikke sådan fast på noget videre. Du ikke, du ikke, ikke. Du ikke til kredsen, ikke? Nej, jeg fisker på begge sider af åen. Forstår du sådan en lille hentydning der? Ikke bare, man får lidt skrub på krogen. Hallo? Ja. Jamen, så får du en kælling. Du får en kælling, Lennart. Gør det nemmere for dig nu? Der er en kælling på. Ja. Ja, til dig. En tak kælling. En kælling. Hvad er det for en type kælling, som du er ved at finde til Lennart der? Er der noget, vi kan sige om hende? Nå, jamen, når det kommer til stykket, så er de jo alle sammen kællinger. Altså, ja, det er klart. Men hvad er det for noget, du siger? Hun er selvfølgelig spedalsk. Ja. Ikke? Det må jeg sgu nok lige sige, Belzebub. Jeg må sgu nok melde nikke nej og passe på den. Jeg er ikke noget imod, at der falder nogen af i ny og næ. Men at det lige frem... rasler af dem. Der må jeg sgu sige, nej, altså bare lige for at afkalde det vandværket, så er jeg sgu godt tilfreds. Det vil så sige, at vi må, at det bliver ingen spedalske til Lennart. Det er meget rimeligt. Det er snævre. Det er snævre udvandet. Ja. Det gør det. Jeg er frisk, på det snævre, som nonnen sagde til Erik Gunnarsen. Ja. Mm. Godt. Ja. Tror du, der er noget tilbage, når vi ikke går ind i det spedalske? Kan du finde noget til Lennart, så han kan få fyret den lidt af, ikke, Lennart? Det er det, du drejer sig om. Lige for at tømme dollarapparatet dernede fra snot, hvis du forstår sådan en lille hentydning der. Jo, tak. Lennart, Den svære Belzebub. Du får Åse. Åse? Åse, en dejlig kælling. Mistede en finger eller to. Havde til gengæld 12, da hun startede. Spedals naturligvis. Dejlig kælling. Altså, jeg ved sgu ikke. Hvis jeg bare kan få lov at gnave lidt mos og champignon, så har vi sgu en aftale her, du. Er der mulighed for mos og champignon? Jamen, vi sætter en middagsaftale op nede på turisten Røveren. Torsdag kl. 19. Klokken 19. Til dig, Lennart. Og hvor er så lige af den starut, som jeg genkender? Sådan en Åse der. Åse, drivhus i håret. Det er sådan, vi kender Åse. Meget flot. Flot spedalsk bi med drivhus i håret. Ja, hvad fanden? Hvad siger du? Ja, man skal jo ikke selv kaste med Åse, hvis man samtidig har drivhus på, eller hvor fanden det er nu, man siger, ikke sandt? Ja, så noget der, ikke også? Jeg vil sige tak til dig. Ja, jeg kan lige give en anden hånd på sådan en aftale. Ja. Tak til dig, Belzebub. Det bliver spændende, og du skal så have en ordentlig skud i dåsen på Åsen, kan man sige, ikke? Tillykke med det. Vi glæder os til. Vi skal selvfølgelig følge Lennart. Vi følger med derud. Tillykke med det. Skål, dreng. Skål. For kærligheden og kællingerne. Skål. Og kællingerne. Ja.